In this video, modifying a cheap carpenter's hammer for forging silver, I'm Oliver Christensen. Welcome to Shaping Silver. I always keep a stock of cheap cross-peen hammers for modifying for my projects. So when my son, 7 years old, after mirroring himself in one of my hammers, asked, "When can I have one of those?" I said, "How about now?" And when silversmithing, it's very convenient to be able to modify hammers for your projects. Some hammers, especially old new stock, are delivered with a rough finish, and some need to be modified to the curves of your project, and some needs restoring after being dropped or misused. From 600. Noget, jeg synes er mærkeligt, det er, at hvorfor har det overhovedet samme farve som 400, altså 400 og 600 har samme farve. Ja, det bestemmer den, der laver det, ikke? 600. 400. 400. 400, altså bruger vi rækkefølge? Ja. Man starter med det mindste tal, og så arbejder man så opad. Og hvad var det mindste tal? 80. Og hvad brugte vi så? 120. Og 100 hvad? 220. Og så 400. Nu er vi på 400. Og så er vi på 600. Og 600. Og så er vi på 700, eller? Nej, så går vi på 1000, og så går vi på... På hvad? Så går vi på fils. Tak. Lidt længere frem. Længere frem. Hvor er albuen i dag? Hvorfor tegner du på min hammer? Det er fordi, jeg skal vide, hvor stor den skal være. Hvor stor hvad skal være? Skaftet. Så.
det så sige, at du saver noget af skaftet af? Jeg saver noget skaftet af, så du får en kortere hammer. Lov mig så, at du slipper bunden. Mhm. Nå, men hej. Hej hej. Ja, det er godt. Så må du en lille smule vand. Det er så ikke fugtigt. Jo, men det der sker, det er det rejser sig en lille smule. Hvorfor Det man har skal filet. gøre det? Jamen det er fordi, du kan se, det bliver næsten ligesom lodden. Ikke også? Og når vi så tager det næste, så slipper vi det væk. 220. Hvorfor slipper du det på nu? Det er fordi nu har træet rejst sig en lille smule. Altså alle de små, ja, det gør det næsten det samme. Det tog ikke langt.